Ja, velkommen her til Familielandbrugets inspirationsudvalg og vores webinar om reduceret jordbehandling. Jeg kan se, at der er stadigvæk nogen, der kommer løbende ind. Der er nogen, der er spændt på, om der er lyd. Inger Skamris konstaterer, at det er der. Og så ved jeg jo, at så er vi helt i vendsyssel, så må ikke vi kan konstatere, at der er lyd på det her webinar. Rigtig velkommen her til aftens webinar. Vi har glædet os til at tage imod os, og vi skal tale reduceret jordbearbejdning, og det er noget af det, der har ligget inspirationsudvalget i familielandbruget på sinde. Og vi er rigtig, rigtig glade for, at du, Annette Vestergaard fra Foreningen for Reduceret Jordbehandling, er klar til at bringe os ind i universet, hvor vi simpelthen parkerer ploven. For lige siden stenalderen, så har bonden jo vandret først bag arten og hjulploven, og vi kan jo slå op i sangbøgerne og se, hvor mange gange det blinkende plovskær, det er blevet skildret i diverse sange. Og så kommer du her og siger, nu skal vi lade være med det. Rigtig, rigtig spændende. Så velkommen til alle jer derude. Det er sådan, I må gerne slå jeres mikrofoner fra. I må også gerne slå jeres kameraer fra. Og så må I gerne undervejs, hvis det er, skrive jeres spørgsmål i chatten, så skal vi nok holde øje med det. Og når så vi har hørt oplægget her, så bliver der også lejlighed til at spørge Annette om alt mellem himmel og jord i kunsten at lade ploven stå. Jeg skal også sige, at webinaret her bliver optaget, så hvis nogen af jer pludselig skal hente kaffe eller få gæster, så kan I vende tilbage og se det, og så kan I også få frisket det hele op. Så det er sådan de praktiske ting her. Vi regner med at bruge højst en times tid her på de her ting, så lad os kaste os ud i det. Annette Vestergaard, du kommer fra FRDK, Foreningen for Reduceret Jordbehandling. Hvad er det for en forening? Ja, det er en forening, som er styret af landmænd, eller en landmandsbaseret forening, som startede i 1990, hvor en flok af landmænd havde en erfagruppe, som lå ploven stå, og syntes, at der var så mange fine fordele ved det her, og at det skulle udbredes noget mere, og formidle en masse gode faglige budskaber. Så startede de den her forening, og fik ret hurtigt 80 medlemmer, og siden den tid, så er det jo vokset til knap 700 medlemmer i dag. Og vi har et fagudvalg, og vi har et kommunikationsudvalg. Så har vi startet en FADK-shop, hvor der forhandles efterafgrødefrø, og den startede vi egentlig, fordi at da efterafgrøderne kom, der var priserne meget høje. Så for at skabe lidt konkurrence på markedet, så begyndte den her shop. Og det har så udviklet sig til, at vi har et kæmpe sortiment, og håber, at lidt overskud fra salget, det kan gå til at lave noget fagligt arbejde, såsom det, som jeg beskæftiger mig rigtig meget ved. Jeg har været ansat siden april måned, så jeg er forholdsvis ny i foreningen. Super spændende. Og ellers så kan jeg jo sige... Ja, hvis du skulle sætte lidt ord på, hvad har du så lavet før april, da du kom til FADK med din baggrund? Min baggrund er, at jeg er agronom og har et lille landbrug, og i 12 år har jeg arbejdet ude på Djursland i Djursland Landboforening, hvor jeg blev specialrådgiver i pløjefri dyrkning. Og så har jeg været 10 år på SEGES, hvor jeg har arbejdet med organiske gødninger og jordforbedringsmidler, og så den sunde jord- og dyrkningssystemer. Og det har jo været reduceret jordbearbejdning og det, de kalder conservation agriculture. Og så nyligt er det jo regenerativt landbrug, som fylder en hel masse. Så jeg har nørdet med sund jord i 20-25 år. Nu bruger du jo både det regenerative jordbrug, du taler om conservation agriculture, og vi taler Foreningen for Reduceret Jordbrug. Hvis du lige inden du kaster dig ud i det her, lige skulle prøve at sige, hvad er forskellen på de her ting, sådan i runde træskolængder? Reduceret jordbearbejdning, det går jo målrettet på, hvor meget jordbearbejdning man laver inden etablering af afgrøden. Og det er som regel pløjefri dyrkning, hvor man harver i stedet for. Hvis vi så over i conservation agriculture, så kobler vi noget mere på. Vi siger, at det er minimal eller ingen jordbearbejdning. Der er krav til, at vi har sædeskifte, aldrig den samme afgrøde 2 år i træk.
Og så skal jorden hele tiden være dækket af enten afgrøderester eller efterafgrøder. Så der er der lige skruet op for det. Og hvis vi så fører det en tand videre ud i det regenerative, så kigger man også på mindre brug af kemi og gødninger. Så det er jo sådan ligesom den ultimative udfordring, kan man sige. Og det er jo noget, der er meget fokus på i disse tider. Mm-hmm. Spændende. Men her der handler det i første omgang at skrue ned for jordbearbejdningen og lade ploven blive solgt til jernhandleren eller nogen et andet sted, der gerne vil bruge det. Jeg synes, vi skal i gang med det her. Du har taget en præsentation med, og nu vil jeg give stafetten til dig. Lad os høre noget om det her. Hvad er det her, og hvad går det ud på, når vi skal lade ploven stå? Så der går lige et par sekunder, ved jeg, så pludselig så skulle vi gerne kunne se din præsentation, og så er det sådan set dig, der bare fører an. Tak for det. Og jeg vil også sige mange tusind tak for invitationen til at komme og fortælle om det her super spændende emne. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Og det er et kæmpe emne, for det er bare, når man snakker jordsundhed, så åbner man jo op for et helt univers. Så jeg har lavet en forholdsvis kort præsentation, hvor jeg lidt kommer rundt omkring de ting, der står i overskriften til indlægget, nemlig at have fokus på den frugtbare jord, og så at tjene flere penge. Så men en kort indflyvning, og så håber jeg, at I vil spørge alt det, I får lyst til undervejs og får idéer til. Lidt omkring hele baggrunden for det, som du sagde, Anders, at pløjning, det er jo virkelig en gammel disciplin. Og for at vide, hvad det er, man spiller med, når man lader være med at pløje, så kan vi jo fremhæve, hvad er fordelene ved at pløje. Og det er jo først og fremmest at lave et rigtig godt forarbejde til såbedet. Vi får en mulighed for at løsne en pakket overjord. Den løsner vi i hvert fald ned til pløjedybde. Vi får begravet planterester, der kan genere, og visket alle sidste års fejltrin væk, så vi får en helt ny start. Og så er det jo en let tilgængelig jordoverflade. Og som også du siger, så er det jo noget, vi har gjort altid. Men hvad er så de negative effekter af jordbearbejdningen? Først og fremmest så må jeg sige, at det er jo vældig energikrævende. Det kræver rigtig meget energi at flytte så mange tons jord. 20-30 liter diesel per hektar. Jo mere bakket og jo mere stenet og leret jord, desto flere liter diesel skal der ryge igennem. Og så er det jo noget, der tager tid i en periode, hvor man ofte har rigtig travlt med alt muligt andet. Man kan pløje sådan cirka 1 hektar i timen, godt og vel. Det bryder jordaggregaterne, knuser alle knolde, og så ødelægger det regnorme og også deres gange. Og især de store regnorme, de laver jo en masse lodretgående gange, der er gode til at afdræne vand og til at sikre luftskiftet, så det er jo ikke så godt, når de lige pludselig bliver vendt i vandret. Så reducerer det markens insekter, og så stimulerer det jo omsætning af organisk materiale. Det er jo derfor, vi fik jordbearbejdningsforbudene i sin tid. Det er fordi, at det stimulerer noget kvælstofmineralisering, som kan give udfordringer med udvaskningsrisiko. Og det betyder jo alt i alt, at interessen for det her system med ikke at pløje, den er stødt stigende. Og I kan se, at allerede eller siden 2016 og så frem til 2022, der er arealet faktisk fordoblet, sådan så at det areal, der årligt ikke bliver pløjet, er over 20% af landbrugsarealet. Så det er ganske stødt stigende. Og hvis man så kigger på, der er jo nogen, der går endnu videre. Det er ikke bare reduceret jordbearbejdning, som man har over i en såning, men de sår direkte i stubben. Så kan vi se lidt i en beskeden skala, men dog den samme tendens, at arealet det udvikler sig positivt og mere end fordoblet her også de sidste 6 år. Så det er altså noget, der er meget stigende fokus på blandt vores landmænd. Hvad sker der med jorden, når man ikke pløjer? Først og fremmest så er der jo virkelig fokus på det her med den sunde jordstruktur, at der bliver bedre plads til regnormene. Og så i billedet til venstre, der kan I se, der har jeg mit jordspyd i, og det bliver jo en fornøjelse, når man over tid mærker, at pløjesålen den forsvinder, og man bare kan jage spydet ned i dybden. Og hvis vi skal se på det sådan med lidt nørdede briller, så er der her nogle resultater fra langvarige jordbearbejdningsforsøg, hvor at man kan se ned igennem jordprofilen, hvad modstand den er målt i megapascal, som I kan se ud af x-aksen.
Og det første, det er i pløjede forsøgsparceller, hvor I kan se, at jorden den er meget løs i pløjedybde, og så når vi kommer ned til knap 30 cm, så stiger modstanden støt og roligt. Og hvis man sådan skal have lidt tommelfingerregler, så plejer vi at sige, at omkring 4 megapascal, der har planterødderne svært ved at gennemtrænge jorden, medmindre den kan finde en gammel rodgang eller ormegang at vokse i. Så i det her system, jamen, på sandjord som det her fra, jamen, der er måske en effektiv roddybde til omkring 30 godt og vel centimeter. Så ved siden af, der har vi resultatet fra parcel med reduceret jordbearbejdning. Og der kan I se, at jordmodstanden i overjorden, den er større, og der er jordaggregaterne, de simpelthen hænger bedre sammen. Og vi er sådan 10-15 cm længere nede, før vi møder et rodstandsende lag. Og så den tredje figur, den er lidt sjov, fordi at det er fra en parcel, der bliver pløjet hver andet år. Og det er jo sådan lidt den her diskussion, der nogle gange er, at man ødelægger det hele, hvis nu man har gjort det pløjefrit, og så pløjer ind imellem efter behov. Og det kan vi se, det gør man jo ikke, fordi det er jo sådan en meget fin mellemkurve af de to andre kurveforløb. Så nedenunder, det her det er fra 2018, som jo var et tørkeår, og der blev også målt jordfugtigheden i det øverste jordlag. Og vi kan jo se, at jordfugtprocenten, vandindholdet, den er højest i det parcel med reduceret jordbearbejdning. Så der er også en øget vandholdende evne, og det kunne vi jo godt bruge også et år som i år. Hvis vi sådan kigger ovenfra, så har det en helt fantastisk effekt i forhold til at holde på jorden. Det modvirker vinderosion, hvor vi hver forår, især ude vestpå, kan have sandstorme, når der lige bliver pløjet og havet og sået, og så kommer der noget vind, og så får vi sandblæst bilerne, der kører på vejene. En anden risiko, det er jo, når vi får overskudsnedbør, og at vandet ikke kan opsuges, det er især på lerjorden, at så får vi skyllerender, der fjerner overjorden fra os. Og det er jo faktisk noget af den gode jord, som vi mister enten i luften eller render ned ad bakkerne. Enten ligger det i lavninger, eller så kan det måske risikere at løbe vandløb, hvor vi kan få problemer med næringsstofforureninger. Jordstrukturen, den bliver forbedret, når man har den mere faste overjord, så bliver den mere køreegnet, så man ikke laver så dybe spor, og vandet dræner bedre fra, så man ikke sejler rundt og laver jordpakning. Og det første billede, I kan se, hvor der er en gummistøvle i en pløjet parcel, jamen der er lige frem, at der gror alger i selve fodsporet. Så det er altså, hvor at der periodevis har været meget vandmættet. Og det er jo ikke noget, vores planterødder de kan lide. Hvis vi så kigger på livet i jorden, jamen så er der også blevet undersøgt på regnorme, og det er jo virkelig en indikator for den sunde jord. Og der er 2 forsøg i Aulum på sandjord og i Jerslev på lerjord, og der vil se, at regnormebestanden den stiger, jo mindre jordbearbejdning man laver. Og noget, der lige er sjovt at bemærke, det er, at biomassen den øges endnu mere end selve antallet af regnorm, og det betyder jo, at der kommer flere af de store regnorm, og det er virkelig dem, der giver den gode jordstruktur. Vi får flere springhaler og midder. Jeg kan sige, at på lerjorden, der var det et vådt efterår, der er mål på her, så der var faktisk de samme resultater. Men alt andet lige, så bliver der mere diversitet og mere liv i jorden. Og hvis vi kigger på nyttedyrene, nogle af dem, der skal spise vores bladlus og andre skadedyr, så er der målt dansk undersøgelse her fra 19, hvor at rovbiller og edderkopper og så videre, at der var signifikant mere. Og det her, det er jo så i CA, det her Conservation Agriculture. Og det er jo så steppet videre, hvor der slet ikke er jordbearbejdning. Men hvis man har mindre jordbearbejdning, så er effekten lidt mindre. Hvis vi så også skal kigge på nogle af udfordringerne, fordi at træerne de går selvfølgelig ikke ind i himlen, så nogle af hovedudfordringerne, det er helt sikkert græsukrudt. Vi kan risikere at få en akkumulering af ukrudtsfrø i jordoverfladen. Og det er klart, når man kun bearbejder jorden til måske 5-10 cm dybde, jamen så forbliver alle frøene i det lag. Og det betyder også, at hvis der er nogle resistente ukrudtsfrø, så har de mere potentiale til at spire igen, når kun der bliver bearbejdet i overjorden. Så det udvikler sig meget hurtigere. Så det er jo noget, man skal være super opmærksom på. Og det er jo ved at kende sit ukrudt, og så skal man variere sin bekæmpelsesstrategi. Det vil sige, at man skal variere mellem midler. Man skal måske også hæve over til noget mekanisk ukrudtsbekæmpelse indimellem. Og så kan man jo spørge sig selv, om glyfosat er et must. Det
det bliver jo flittigt brugt, og det bliver mere brugt i de reducerede dyrkningssystemer end i det traditionelle. Men der er løsninger af andre kemiske aktivstoffer. Og så er der jo en sædskifte. Det er alfa og omega, når man går i gang med det her. Vi skal have brudt de her vintergræs. Og så nogle af de landmænd, som faktisk helt holder op med jordbearbejdning efter nogle år, jamen de oplever, at de får færre ukrudtsproblemer, fordi at henfaldet af ukrudtsfrø er større, når det ligger oven på jordoverfladen, end når det bliver iblandet i jorden, hvor man konserverer ukrudtsfrøene. Nogle andre udfordringer, det synes jeg tit, at man ser derude, at når man er ude og tælle planter, at der mangler planter i de reducerede jordbearbejdning. Og det skyldes jo, at hvis det er de første år, hvor man holder med at lave pløjning, så mangler vi noget organisk stof i overjorden, og som betyder, at den godt kan slemme lidt sammen, så den er lidt pakket i overjorden. Og så er det jo planterester, hvis man snitter halmen eller ikke får fordelt avnene ordentligt, at de kan drille såmaskinen. Vi kan se nogle gange udfordringer, især jo på lerjorden, at man ikke får lukket sårillen efter sig, som giver en dårligere fremspiring. Så det kan jo betyde en lavere fremspiringsprocent. Og så tit har vi jo en lidt koldere jord, når der ikke bliver bearbejdet, og det er en langsommere vækst, som kan give en mindre buskning. Så det er en god idé at skrue lidt op for plantetallet, for udsædsmængden, og så har jeg skrevet tålmodighed, fordi at det er virkelig også en udfordring, og der er den på flere fronter. Dels det her med at vente til at føre det optimalt og holde sig inde, når naboen begynder at pløje. Det er faktisk en rigtig stor udfordring. Og så tålmodighed i forhold til at se, hvordan at jorden den forbedrer sig, og den bliver bedre og bedre. Det sker desværre ikke sådan lige overnight, men det går nu alligevel ret hurtigt. Så tålmodighed er en dyd. Jamen, tjener jeg så flere penge? Og det er jo et super godt og relevant spørgsmål, og der er rigtig mange vinkler på det. Og det kan vi jo snakke mere om, når lige jeg er kommet igennem præsentationen. Men man kan sige, at et område, der fylder rigtig meget for alle landmænd, det er jo selvfølgelig udbyttet. Og der har jeg både sådan nogle ikke helt nye og nogle helt nye udbytteresultater. Vi har de langvarige jordbearbejdningsforsøg, og de er jo unikke, fordi de har ligget i 20 år efterhånden. Og der blev gjort op på dem her for et par år siden. Og her er fra forsøget på sandjord, hvor jeg har grupperet efter afgrøder. Og så kan I se, hvor mange år de forskellige afgrøder har været i systemerne. Og det er jo så pløjet, og det er reduceret, og så er det her med pløjning hver andet år. Og hvis så man kigger ud til højre, så er der jo summeret sammen. Vi kan se måske lidt overraskende i forhold til også sådan et år som i år, at Vorbyg egentlig har klaret sig ganske glimrende, hvorimod at Vinterbyg og rapsen er lidt mere udfordret. Hvis vi kigger over alle årene, så kan vi se, at det pløjede har givet et lille merudbytte, men skarpt forfulgt af det, der er blevet pløjet hver andet år. Og hvis vi ser de seneste år, jamen så er landmanden jo blevet bedre til det, ham der har de her forsøg. Det økonomiske resultat, det er cirka uændret imellem behandlingerne her. Hvis vi så kigger på det andet forsøg på lerjord, jamen så er pløjet sammenlignet med reduceret jordbearbejdning, og landmanden gik så over til CA, det vil sige direkte såning i de seneste år. Og igen kan vi se, at Vorbyg faktisk har klaret sig ganske glimrende. Og når vi kigger på alle årene sammen, jamen, så kan vi se, at de er meget tæt på hinanden. Og hvis man regner nettoøkonomi, så er der en fordel til det reducerede system på en små 700 kroner per hektar. Så vil jeg lige fortælle kort om et projekt, et GODP-projekt, som vi har sammen med Økologisk Landsforening, der hedder Carbon Farm, hvor vi prøver forskellige dyrkningssystemer af, både konventionelt og i økologien. Vi sammenligner pløjet med havet og med direkte såning, og så et Carbon Farm-led, hvor der er lidt eksperimenterende, men hvor formålet er at opbygge biomasse. Og der har det startet i den første projektperiode i 2018 med hestebønner, og så har vi haft forskellige afgrøder igennem årene. Og resultatet heraf, det skulle gerne komme her, der har vi som gennemsnit af dyrkningssystemerne i alle år. Der kan vi se, at hos de to landmænd,
henholdsvis Jakob og Søren. Det er begge to CA-landmænd i konventionelle, og vi kan se, at Jakob han har faktisk mistet lidt udbytte jo ved at harve, men til gengæld så har han et højere gennemsnitligt udbytte ved direkte såning. Og Søren, som er på sandjord, jeg kan sige, at Jakob han hører til i det midtjyske på lerjord, sandblandet lerjord, og Søren han er i det nordjyske, lidt koldere jord og lettere jord. Og ved Søren, jo mindre han gør, jo mere har han faktisk avlet. Og det illustrerer jo nok meget godt, at når man virkelig brænder for det her, jamen så får man det også til at lykkes. Altså både Jakob og Søren, de er CA-landmænd, så det er jo faktisk det, de er bedst til. Og hvis vi nu prøver at sætte noget økonomi ind, så har jeg her nogle kalkyler på etableringsomkostninger, hvor vi kan sammenligne det pløjede med reduceret jordbearbejdning, hvor vi kan se, at når man springer pløjning over i sparet tid og brændstof, jamen så på sandjord er der en positiv forskel på knap 800 kroner, og lidt mere på lerjord, som det kræver lidt mere at trække ploven igennem. Hvis vi går helt over til direkte såning, jamen så er vi lige på den anden side af 1000 kroner. Og hvis man nu sætter det ind på de udbytter, jeg viste før i vores Carbon Farm-forsøg, og så sætter en gennemsnitlig afgrødepris på 120 kroner, så kan I se, at uanset om det er harvet eller om det er direkte sået, så er der netto med udbytter at hente for at lave mindre jordbearbejdning. Og man kan jo så sige, at de her penge, de kan jo bruges til noget andet sjovt, hvis man vil ud og kigge efter en ny såmaskine, eller også så er det bare et bedre nettoresultat for sin ejendom. Så årets resultater i år, der havde vi vinterbyg, og den blev virkelig hårdt ramt af forårstørken. Så det ene forsøg, det gav 66 hektokilo, og det andet gav godt 40 på sandjorden. Og det har faktisk givet bedre end harvet og en direkte sået. Der er dog ikke signifikant forskel, skal jeg skynde mig at sige. Så er det lidt sjovt, at i det fjerde led med, jeg kalder det CA+, fordi det eneste forskel, der er på led 3 og led 4, det er her, at der blev udsået hvidkløver og mikrokløver i bunden af afgrøden sidste år. Og der ser vi jo tydeligt en kvælstofeffekt af denne her kløver. Og den var ellers meget svær at se, da tørken den stod på. Om det var en konkurrence, eller om det var en fordel, at der var kløver i bunden. Men det ser jo afgjort ud til at have været en fordel. Så det er super spændende. Så egentlig så var det sådan min indflyvning til det her rigtig spændende emne. Jeg vil sige, at reduceret jordbearbejdning, det giver en sundere jord, og det giver en mere robust jord. Det her med, at den kan afdræne vand og har et bedre luftskifte og en bedre bæreevne. Det gør også, at den er mere robust over for det her varierende klima, vi har. Vi får en større diversitet, og så er der jo virkelig potentiale for en mere indtjening. Men jeg synes egentlig, den sidste pind, at det er simpelthen en fantastisk spændende rejse, og som man næsten ikke kan lade være med at blive lidt jordnørdet af at være i. Så det var sådan set, hvad jeg havde tænkt lige at åbne op med, og så håber jeg, at de har en masse gode spørgsmål. Ja, tak Annette for den her gennemgang af den reducerede jordbearbejdning. Spændende, synes jeg. Og nu er det sådan set, det er jo bolden givet op til jer. I kan lige hive en hånd i vejret derude, og så tager vi jer ind med spørgsmål. Og mens I sidder og funderer lidt over det der, så holder vi øje med chatten her. Altså, nu har du jo nævnt lerjord og sandjord, og landet er forskelligt nord og syd. Og altså, i udgangspunktet kunne det jo være rigtig interessant at vide, kan man bruge reduceret jordbehandling alle vegne? Ja, det mener jeg faktisk, at man kan. Og jeg synes, erfaringerne er, at jo mere ekstrem jord man har, jo større kan fordelene blive, men desto større er udfordringerne også i selve omlægningsperioden. Altså hvis vi for eksempel har en rigtig stiv lerjord, hvor man bare vender sådan et mineralsk bakket landskab op, og hvor man har 24 timer til at lave jordbearbejdning, så skal det være etableret. Jamen, der kan man det der efter nogle år, og så opleve, at man får sådan et smuldrende lag i overjorden, hvor man virkelig kan lave et godt såbed i. Det er jo fuldstændig fantastisk.
Og i den anden ende, den der ekstreme sandjord, som flyver og farer og ikke er til at styre, jamen der kan man virkelig få en sandjord med struktur i og liv i og flere orme i. Og så er der jo sådan noget som bakker. Jo flere bakker man har, jo større potentiale er der også helt sikkert for det her dyrkningssystem. Altså vi ser jo alle sammen de her skallede bakker, hvor ingenting vil gro på, hvor at man efter nogle år med reduceret jordbearbejdning oplever, at der faktisk etableres planter på bakketoppene. Og den her jordtypeforskel, der er, den udviskes ligesom, når man får opbygget det her organiske materiale i overjorden. Så kan man sige, hvor lidt og hvor meget. Det er så der, at jeg vil sige, at der kan være nogle forskellige udfordringer på forskellige jordtyper. Hvis man har en siltjord, for eksempel en kold jord, en ikke alt for godt drænet jord, så er man udfordret, og så kræver det intensiv jordbearbejdning, måske ikke ligefrem pløjning, men man skal virkelig være god til at mærke efter, hvor lidt man kan nøjes med på sådan nogle jordtyper. Ja. Men bestemt det for alle. Og nu kan jeg mærke, at der begynder at komme liv i deltagerne derude. Det er rigtig dejligt. Jeg kan se, at Antoni har skrevet noget i chatten, og Stanley, han har hånden oppe. Stanley, kom ind. Lad høre, hvad du har på hjertet. Ja, du skal lige sætte din lyd på derude, Stanley. Så tror jeg, det går bedre. Sådan. Sådan, ja. Ja, hej Annette, og tak for et rigtig spændende indlæg her. Det har jeg virkelig glædet mig til at høre dig give en bud på, hvad jorden den kan, og hvad den kan blive til. Jeg har et spørgsmål. Nu er jeg jo økolog, og jeg vil jo gerne reducere min jordbearbejdning. Det sparer jo nogle penge. Så jeg prøver jo på at næsten kun at pløje og så. Altså høst jo, det er det sjovest. Men jeg arbejder en del med at have hvidkløver. Og vi har stort set hvidkløver i alle vores kornmarker. Og for eksempel i en vinterrue. Vi kører sådan meget med vinterrue, vorbyg og så græs. Og mit spørgsmål det er, de her hvidkløver, jeg så 3-5 kilo per hektar undersået i foråret, når vi striler. Men de bliver jo så kraftige, at hvis nu jeg skulle lave noget mere reduceret end at pløje der, hvad skulle det være en fræser, eller det, så ødelægger man den næsten mere, end man gavner, gør man ikke? Eller hvad er dit bud på det? Det var lige mit spørgsmål. Allerførst så vil jeg starte med at sige stor respekt for dit faglige mod. Jeg plejer lidt at sige, at den ultimative udfordring, man kan give sig selv, det er at være pløjefri økolog. Så jeg synes, at det er super sejt gået, og jeg vil sige, at jeg tænker i økologien, at det er over i retning af, at det skal være meget behovsbestemt jordbearbejdning. Man skal virkelig passe på. Vi har nogle forsøg i Carbon Farm-projektet, og det er virkelig svært slet ikke at have jordbearbejdning i økologien. Hvordan du skal sløjfe det, der er jo nogle forsøg fra udlandet, som går i retning af noget rækkesåning, og så med en lidt bred rækkeafstand, og så slåning mellem rækkerne til at holde kløveren eller companion croppen nede. Så det kan jo være en mulighed, og jeg vil sige, at det er jo et godt valg. Hvidkløveren, den bliver ikke så kraftig som andre kløver, men igen, måske fokus på en mikrokløver eller endnu svagere voksende kløver. Så og fræse, det er jo også en mulighed, at man kan hæmme den lidt og holde den i skak. Men altså, det er virkelig en faglig udfordring, du har givet dig selv der. Så jeg har nok ikke set løsningen, hvor at man helt kan undvære jordbearbejdning i økologien under vores himmelstrøm. Vi har simpelthen for meget efterårsnedbør til at kan styre ukrudten og undersåede afgrøder. Men slåning, det er noget af det, vi arbejder på i Carbon Farm-projektet. Så. Ja, Antoni han spørger lidt til, hvordan man forholder sig, når man udbringer noget husdyrgødning. Altså, hvordan får vi arbejdet det ned i jorden? Der er jo nogle udfordringer i det, tænker jeg. Ja, det er der. Altså, der er jo to muligheder, kan man sige, at det kan slangeudlægges og forsures, eller også så kan det nedfældes. Og der blev lavet nogle forsøg for nogle år siden, hvor vi prøvede i CA, altså det vil sige, hvor der slet ikke blev lavet jordbearbejdning, og så prøvede forskellige udbringningsstrategier. Og der kunne det godt se ud til, at sandjorden faktisk kvitterer for at få nedfældet gylden. At den der løsning, der er fra nedfælderen, har virket positivt.
Så er der selvfølgelig det her med, at nedfælderen den trykker noget mere, men når man laver mindre jordbearbejdning, så har vi også bedre bæreevne i marken. Så det er bestemt en god mulighed. Jeg tror, at hvis jeg skulle sige noget, jamen så har sandjordene, de kvitterer tit for den der nedfældning, og så på den svære lerjord, der kunne jeg måske forestille mig i højere grad at slangudlægge og eventuelt forsure det, og så får du en større arbejdsbredde på. Og så har du lavet endnu mindre jordbearbejdning, kan man sige. Og så kan der jo være nogen, der også har noget fast husdyrgødning, så tænker jeg, at den må være rigtig svær, eller hvad? Ja, det er den jo. Altså, der er jo nogen, der faktisk gør det, også i det her system, at de bruger den faste gødning til at holde på sandet til vintersæden, så at de udbringer det oven på jorden. Og så er det egentlig, så ligger det der, og så holder det på jorden, så den ikke flyver. Så det er jo sådan set en meget god anvendelse på den måde, men der tabes selvfølgelig også noget kvælstof. Jeg synes også, at det er vigtigt, det her med, at jordbearbejdning den skal være behovsbestemt, så afhængig af, hvad det er for en udfordring, og hvad man står med, så må man tilpasse jordbearbejdningen efter det. Så hvor det giver god mening at få en høj kvælstofeffekt, så vil jeg måske indarbejde det i overjorden, og hvor vi skal holde på sandet, så kan det bedre ligge ovenpå. Og det er jo, i virkeligheden er det jo meget det, reduceret jordbearbejdning, det handler om, det er at oparbejde en fornemmelse for jord, og tænke over, hvad det er, man gør, og hvad formålet er med det, man laver derude. Dejligt, at der er liv i jer derude. Vi kan mærke, at I følger med her. Else Villadsen, hun er inde på, kan du komme med nogle fingerpeg på et sædskifte, når man arbejder med CA og direkte såning? Er der nogle hvad skal vi sige, tommelfingerregler, man skal følge der? Ja, det er der. Altså, diversitet er jo en god ting at skifte mellem enkimebladet og tokimebladet afgrøder, og måske gerne nogle bælgplanter imellem. Det er jo rigtig godt for diversiteten, men jeg vil næsten sige, at jeg ser noget af det vigtigste er, at man skifter mellem vår- og vinterafgrøder. Og det er jo også sådan lidt behovsbestemt, men jeg vil jo sige, at erfaringerne, hvis man skal styre sin græsukrudt og andre ukrudtsarter, jamen så ligger vorsædsandelen måske imellem 30-40%, altså vorsåede afgrøder. Hestebønner har vist sig at være en rigtig god vekselafgrøde, og også en god vekselafgrøde i forhold til raps. Den går tit rigtig godt. Mm-hmm. Og der ruller ind med spørgsmål her. Vi skal lige en tur forbi Anders Vestergaard, der siger, er der nogen tomfingerregel på, hvor lang tid en omlægning fra pløjning til reduceret eventuelt CA? Altså, kan man sige noget om, hvor lang tid der går, før vi ser effekter, og er der en eller anden form for ejendomsbestemt indflydelse på det? Ja, det er det, og det var et rigtig godt spørgsmål, og jeg er glad for, at du siger tommelfingerregler, fordi at der er jo en kæmpe diversitet derude imellem jordtyper. Altså en skarp sandjord, der vil jeg nok gå langsomt til værks, altså lave forholdsvis dyb havning til at begynde med, og så gradvist sænke dybden, hvor hvis man har en veldrænet lerjord, så er det tit lidt nemmere at gå hurtigere til med at reducere bearbejdningsdybden. Men jeg vil sige, fordelene, de indfinder sig jo allerede efter det første år, det der, at man får en mere bæredygtig jord, eller den kan oppebære maskinerne langt bedre, så man kan se noget på jordstrukturen med det samme. Men det er så meget vigtigt, at især i de første år, når man ikke har et højt indhold af organisk stof i overjorden, at man passer ekstraordinært på jorden, fordi man har ikke pløjning til at løsne jorden bagefter. Så det er virkelig vigtigt at have fokus på, at man kun kører, når føret er til det. Og så vil jeg sige, at jo mere organisk stof, altså jo højere humusindhold du har i jorden, desto hurtigere kan du reducere bearbejdningsdybden. Hvis du er på sådan en rigtig død jord, en rigtig mineralsk jord med et lille humusindhold på måske 2,5% eller sådan noget, så skal du gå roligt til værks. Men har du en humusrig jord på en 3-4% humus, jamen så kan du gå hurtigere på. Det, der kan være afgørende også, det er jo det her med kold jord. Altså, der er ingen tvivl om, at i de nordlige egne af landet, eller hvis man har nogle
nogle jorder, der ikke er alt for godt drænet, at så skal man også være lidt varsom med at gå for hurtigt frem med at reducere jordbearbejdningsdybden. Så det er meget, altså jeg vil jo starte ud med at lave en vis jordbearbejdning, altså om det måske er til 15 cm dybde, og så se, hvordan det går, og så gradvist reducere det ud fra. Men jo mere humus, og jo sundere jord, desto hurtigere kan du reducere bearbejdningsdybden. Ja, spændende. Så Olav, han har været på tasterne her, og I skal ikke holde jer tilbage derude. Sædskifte. Er der lavet forskning eller projekt med både kvægeavl til afgræsning og planteavl, og i givet fald, hvad er resultatet, når vi på den måde kombinerer noget kvæg og noget planteproduktion her? Jamen, der er lavet mange både beregninger og forsøg, og netop det her med, hvad koster det? Og når man starter ude på en planteavlsejendom på lerjord for eksempel, som har en høj andel af vinterhvede og et højt og sikkert udbytte, og man siger, du skal nok regne med, at du skal have 30% vårsæd, jamen så er det jo tit sådan, at der bliver rullet lidt med øjnene, fordi det kan virkelig koste nogle hektokilo kerne. Så man skal jo sætte sig ned dels og regne på anvendelsen af ens afgrøder. Hvis man skal fodre det hele op, så skal man jo regne med, hvad betyder det for min ejendom at få en større vårsædsandel, hvor udbytterne de er knap så høje. Jeg vil så sige, at i de seneste år, der er det jo imponerende, som Vorbyggen er fulgt med. Måske ikke lige i år, men ellers så er det jo fantastisk at opleve nogle steder, at Vorbyggen har kunne give en 75-80 hektokilo per hektar med langt lavere input. Så der ligger jo en stor beregningsøvelse i, hvad er det, man avler i dag i de forskellige afgrøder, og regne på, hvad koster det, hvis man skal fodre det op, eller hvis man skal sælge det, om man kan få maltbygtillæg for eksempel, og sådan. Det er den ene parameter af det. Og så det næste, det er jo de forskellige driftstyper, og der på kvægbruget, der er det jo selvfølgelig en udfordring, at græsarealerne de tit ligger omkring stalden, og så har vi majsen lidt længere væk, og så kører det majs. Og der anbefaler vi jo altså, at man hiver det rundt og får sædskiftefordelene med. Altså sådan en ensidig majsmark, hvis man nørder jordsundhed derude og kigger på dyrkningssikkerheden og hvordan det skyller og blæser osv., jamen så skal vi jo sørge for at cirkulere sædskifte, så vi får alle de gode effekter af sædskifte med. Og så er du jo inde på noget her. Nu siger du nørde i det og sådan noget. Så tænker jeg, en ting er, at vi stiller ploven ind, og vi tænker på en lidt anden måde. Men hvad kræver det her af landmanden? Altså nu hørte vi Stanley, der går og pusler med sin hvidkløver der, og vi har nogen her, der spekulerer i, hvordan det foregår på de forskellige jordtyper. Men altså, hvad kræver det af mennesket på jorden? Altså på bedriften, den bedriftslederen? Jamen det kræver, at man er nysgerrig, og at man ligesom Stanley er eksperimenterende og åben for at prøve nyt, og åben for at lave ændringer. Og så skal man ligesom være indstillet på at ændre mindset, fordi at de er jo alle sammen opdraget til, at sådan en pløjet mark, den ser frygtelig fin ud, når det ligger i lange lige striber og den samme farve, og der er ikke noget halm og strå og rod og sådan noget. Så man skal jo ligesom være indstillet på, at det her det er et nyt dyrkningssystem, og det kan noget andet, og det skal se anderledes ud, og vi skal have hele regnstykket med. Vi skal ikke kun kigge på hektokilo kern per hektar, vi skal kigge nettoresultat, og vi skal kigge langsigtet. Denne her øgede dyrkningssikkerhed, man kan få, når vi har tørke, og når vi har voldsomme regnskyld, det skal vi tænke ind, og sådan, så man skal være åben, og man skal være nysgerrig. Og så er det jo faktisk tit sådan, at lidt ligesom med økologerne, at det er måske penge, der får økologen eller den konventionelle til at lægge om. Men når først man har lagt om og begynder at nørde i den her omlægning, så til det reducerede, og begynder at se, at jorden kvitterer, og der bliver flere regnorm og sådan noget, jamen så opbygges der jo sådan en nørdefaktor. Og så er det tit faktisk, at så vil landmænd slet ikke gå tilbage igen, når de begynder at opleve de der fordele. Så det er jo en stor pakke, men man skal være åben og nysgerrig og eksperimenterende. Jeg besøgte en landmand, der arbejdede med CA. Han beskrev, hvordan han oplevede, at hans jord lugtede anderledes. Han havde simpelthen næsen i mulden.
Hvad sker der? Hvordan hænger det sammen? Har det noget at gøre med det liv, der er i jorden? Du var inde på at beskrive, hvordan nyttedyrene der kommer flere forskellige dyr, og biodiversiteten stiger, men at ligefrem sådan, at jorden lugter anderledes. Ja, Altså, hvordan hænger det sammen? Jamen det er et eller andet med de her store regnorme, der sørger for en masse regnormgang i overjorden, og vi får et bedre luftskifte, og at vi får opbygget det organiske materiale. Der bliver mere aerobe forhold, når du pløjer, og vi får en masse nedbør, så bliver jorden vandmættet, og så bliver der sådan lidt forrådnelsesprocesser i jorden. Men når der opleves den her opbygning i overjorden, og at man har en god ilttilførsel, så dufter jorden simpelthen mere muldet og skovbundsagtigt over tid. Så det er fuldstændig rigtigt observeret. Og man kan også fornemme jordstrukturen, hvis man tager nogle jordknolde op, at det smuldrer jo helt anderledes. Altså man kan fornemme den her porøsitet i forhold til sådan nogle meget kompakte knolde, som kan være især i det pløjet, hvor indholdet af organisk stof i overjorden er meget lav. Så det er rigtigt, og jeg har også mødt en landmand, som simpelthen sagde, at efter regnbyerne, så kunne han gå ud i marken og så høre, at regnormene de sådan svuppede ude i jordoverfladen. Så der er mange, der virkelig oplever, at der kommer nørdefaktor ind over. Ja, nu fik vi alligevel Stanley til at jage en lap i vejret igen. Nu skal vi jo, altså det lyder jo fandme som om, at det hele vokser ind i himlen. Jeg står jo sådan også og tænker på, jamen hvorfor er der ikke flere, der bruger det? Men vi skal lige en tur ud til Hennegård i Vestjylland, til dig, Stanley. Hvad har du på hjertet nu? Ja, nu kom jeg til at tænke på de her mini-plove, der er ved at blive så populære, og så de der kurver, du viste i starten med pløjesål, og så hvis man undlod at pløje. Ja. Hvordan vil kurvene blive, hvis nu vi gik over til for at få de her efterafgrøder nedmuldet, gik over til en mindre pløjning? Vil man så opleve en løsere underjord, eller hvordan vil det blive, tænker du? Ja, igen er det sådan lidt med indholdet af organisk stof og fornemmelsen for jord. Altså, der er jo ingen tvivl om, at reduceret jordbearbejdning, for eksempel i økologien, det er jo også at reducere pløjedybden. Og hvis du reducerer pløjedybden, så bryder du jo heller ikke regnormgangene i dybden. Så det vil sige, at du vil stadigvæk have en stor effekt af vandafledning. Og igen, når du reducerer jordbearbejdning, så er det jo vigtigt at have respekt for farbarheden i marken. Så du skal ikke køre ud og pløje i øverligt, hvis det kun lige er, når naboen pløjer, og jorden den lige er lidt for våd. Altså du skal stadig have stor respekt for at være der på rette tid. Men jeg ser jo vejen for reduceret jordbearbejdning i økologien, som at det er virkelig behovsbestemt jordbearbejdning. Og det kan være at reducere pløjedybden, og det kan måske også være at pløje sjældnere hver andet år, eller hver tredje år, eller en gang om året. Så jeg synes, der er mange vinkler på det, og der er ingen tvivl om, at jo mindre du gør, desto bedre er det for ormene og dem, der skal give dig den gode jordstruktur. Så jeg synes bestemt, det er en god idé, om man måske laver en overfladisk fræsning for at få sløjfet efterafgrøderne og nulstille markjorden lidt igen. Ja, og så skal vi en tur ud til Kai Jørgensen, som også lige har stukket hånden i vejret. Kom ind, Kai, og lad høre, hvad du har på hjertet. Vi skal lige have noget lyd på dig. Vi kan ikke høre dig, Kai. Jeg ved ikke. Har du fået lyd på? Du skal lige prøve at tænde din mikrofon. Den er slukket, kan jeg se. Er du lyd på nu? Ja. Yep. Nå, jamen, jeg er også økolog, og jeg bliver sgu også lidt ked af, når jeg starter med, nu kommer jeg lidt sent i gang, fordi jeg kunne ikke lige logge mig på her, men noget at se, at man helst skulle sprøjte og sådan noget, og tænke, her, det er ikke godt for en økolog, det her. Men nu blev jeg lidt interesseret i den der pløjning der, for jeg kan også godt lide at nørde med det her. Men hvad er en lav pløjning? Hvor mange centimeter snakker vi om? Jamen ja, og det er jo det, altså reduceret, det er jo mindre end det, du gør i forvejen, og arbejdende frem mod så lidt som muligt, så meget som nødvendigt. Og også lidt afhængig af jordtypen, men jeg tænker jo, at jamen, det er nok svært at sige en præcis dybde, fordi det skal være,
hvad marken er til, og hvor vi er henne med indholdet af organisk stof. Altså, jo mindre du kan nøjes med, jo bedre er det. Og nu ved jeg ikke, hvornår du kom ind i indlægget, men jeg sagde jo det her med, at pløjefri økologi er jo den ultimative udfordring. Og jeg synes, de økologer, som jeg har oplevet, der arbejder med det, jamen det koster altså dyrt i udbytte. Det er fantastisk til at regulere og styre ukrudten på, så jeg vil slå rigtig meget for det her med behovsbestemt jordbearbejdning. Og om det er at reducere pløjedybde til 10 cm, så er det måske afhængigt af, hvad der er af rodukrudt, hvor tæt det står. Det skal jo i hvert fald være så dybt, at man kan holde rodukrudt nede. Og så er det igen det her med føret, at hvis vi venter med at jordbearbejde indtil det er tilstrækkeligt tørt, så vi har en maksimal effekt i forhold til ukrudten også, at det er jo også en faktor. Men en specifik pløjedybde, det kan jeg nok ikke sige, og lige sådan det her med, at nogle gange kan du helt undlade det og lade haven gøre det, og måske haven en ekstra gang, og nogle gange så er det en overfladisk pløjning. Men hvis man har en tæt tiselkoloni, så vil jeg jo nok ikke ture og sige, om så skal du bare undlade, eller bynke for eksempel, den er jo også en af dem, der virkelig kræver, at man er på rette tid og sted. Så. Ja, men jeg har også jeg har prøvet reduceret jordbehandling og så videre, altså sådan med jævne mellemrum, og en gang imellem så tænker man bare, der skal alligevel en plov på, ikke også? Jo. Men det næste er egentlig lige, at jeg må nok konstatere her, hvor jeg bor, at der er nok ved at gå lidt væk fra vores selvom jeg synes også, det er godt med vekselvirkningen og så videre, men jeg kan jo bare se, at vi har også klimaforandringer i Danmark, og det er ikke unormalt efterhånden, at vi også har et tørt forår og forsommer. Og det er jo ikke for mig at se særlig godt for vores afgrøder. Nej, det er det ikke. Og det har slået rigtig hårdt i år. Det må vi nok sige. Der er rigtig mange, der har fået en over næsen. Det er der slet ikke tvivl om. Men altså, jeg må også indrømme, at når vi kigger på vintergræsserne og resistensudvikling i det konventionelle, jamen så kommer vi ikke udenom, at vi skal have vårafgrøder ind og have brudt det. Og ellers så skal vi jo have noget græs, som kan slås ind imellem og holde det nede med. Så sædskifte. Og måske skal vi jo også have fokus på polykultur. Det er jo også noget af det, der fylder mere og mere i landskabet, at vi skal have mange arter, som kan konkurrere mod ukrudten på en anden måde, og hvor vi måske laver en fuldfoder til husdyrproduktion, hvor vi har proteinafgrøder og kornafgrøder sammen. Og så kan man sige, at nogen, der kan klare tørken, og nogen kan klare meget vand, og så er der altid nogen, der klarer de hårde betingelser. Så det skal vi helt sikkert også blive klogere til. Eller klogere på. Stor respekt for økologerne, der får det her til at lykkes, og som Kai også siger, en gang imellem, så kan det også blive lige for broget. Og nu kan det godt være, at jeg lægger mig lidt ud med økologerne, men jeg vil godt lige tilbage til glyfosaten, fordi du nævner det selv. Jeg har også mødt nogen, som gerne vil bruge det. Hvis nu vi ser ind i, at det bliver stemt ud af EU her i løbet af de kommende uger, så vi ikke længere har det, hvordan ser du så perspektivet på udviklingen i den reducerede jordbearbejdning? Jamen, der er ingen tvivl om, at det vil få nogen til at sige, at så er de ikke friske på det her dyrkningssystem længere. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men man skal jo stadig huske på, at det handler om at variere aktivstoffer. Så der er jo stadig bekæmpelsesmuligheder, men det bliver dyrere, og det bliver jo desværre til fordel for nogle midler, som måske har en dårligere miljøprofil, end glyfosat faktisk har. Så det vil være rigtig kedeligt, og vi håber jo lidt, at hvis man bruger det med virkelig omtanke, måske ikke i afgrøder, men kun mellem afgrøder, at vi kan få lov til at beholde det. Der er jo, nogen de siger, at de vil hellere lukke butikken, end at gå tilbage og pløje, hvis det bliver forbudt, og andre de tager lidt mere let på det og siger, jamen, så bliver vi jo nødt til at lave noget mere jordbearbejdning, selvom vi ikke er meget for det. Men ingen tvivl om, at vi skal jo have alle redskaber i brug, og som jeg også nævnte, at det kan jo godt være, at vi skal kigge lidt på nogle af de mekaniske løsninger,
så vi også får brudt noget resistens. Og så det her med polykultur, det tror jeg jo også, at det måske kan et eller andet. Men det vil være en hård bed i forhold til, hvor vi står i dag. Det er der ingen tvivl om. Og nu er det jo rigtig dejligt med sådan et webinar her, for nu sker der også lidt i chatten, ikke? For nu begynder man sådan at køre på kryds og tværs. Du siger, at vi skal bruge alle redskaber, og så kommer Asbjørn ind og siger, ja, men i stedet for den der øverlige pløjning, så kunne man måske også bruge en tallerkenhav med fuld gennemskæring. Det er nemmere at styre dybden, siger han, og Stanley, han stemmer lidt i også der. Så vi skal også se på, hvad det er for nogle redskaber, vi har med, når vi har parkeret ploven. Ingen tvivl om det. Ingen tvivl om det. Det skal vi i høj grad, og igen vil jeg jo sige, at selvom du laver en dyb havning, så er det ikke det samme som en pløjning. Altså en pløjning, det er noget af det hårdeste, fordi det vender jorden, og det ødelægger de gange, der er der. Altså det ligger alt, der var lodret i vandret, og alle de mikroorganismer og jordlevende dyr, der lever omkring jordoverfladen, de bliver vendt ned i bunden af en plovfure og går til. Så ploven er jo nok noget af den mest hårdhændede ting, du kan gøre, og det er jo også den mest energikrævende. Så ingen tvivl om det. Og så er det det her med, hvad for en have skal man bruge. Og der er det jo også afhængigt af, hvad det er for en såmaskine, at man har. Fordi man skal jo sikre sig, at der er lavet et forarbejde, der passer til den såmaskine, man nu vil køre med. Så hvis en såmaskine næsten er sabelskær, det vil sige, at den ikke kan gøre særlig meget ved jorden, jamen så kræver det, at forarbejdet er rigtig godt. Og har man en af de mere hardcore såmaskiner til direkte såning eller reduceret jordbearbejdning, jamen så kan man springe meget af jordbearbejdning over. Og igen også afhængig af, hvad er det for nogle problemer, vi skal have løst derude. Er det en høj ukrudtseffekt, vi går efter, eller er det et ensartet såbed? Og det er selvfølgelig begge dele. Ja, så skal vi lige forbi Mikkel Klomborg, der er lidt interesseret i, hvordan erfaringerne er med lucerne i et sædskifte med reduceret jordbearbejdning. Jamen, det er en super spændende afgrøde, og det er jo også egentlig har vi jo kendt i mange år, men så har den været dømt ude i nogle år, og så er det lige så stille og roligt, så er den på vej ind igen. Og den har jo, der er noget forsøg, der kører med den, hvor den er undersået i kornafgrøder, og der går øvelsen jo lidt på, at lucernen, den skal være der, men den skal alligevel holdes nede. Fordi lucernen har den fantastiske egenskab, at den kan i hvert fald godt klare tørken. Den bliver ved med at gro og kan bruge langt mere vand end alle andre arter. Så der går kunsten på at holde den nede, så den skal have en over næsen med slåning eller måske noget kemi, så den bliver nede i bunden og ikke fylder for meget. Men så ser den ganske spændende ud. Og jo også en vigtig blandingsparameter eller blandingsart i græsmarksblandinger. Især hvor der ikke tages ekstremt hyppige slet. Der kan den godt blive. Og så Olav, han er tilbage igen her, fordi sker der nogle ændringer i behovet for gødning, når man går fra pløjning til reduceret jordbearbejdning og CA? Hvis man kun kigger på reduceret jordbearbejdning, så er der lavet mange forsøg, om man kunne give lidt i efteråret noget gødning for at starte afgrøden i gang, når jorden var lidt koldere, og så spare om foråret. Og der har ikke rigtig været noget at finde. Når vi er over at snakke mere CA, hvor man har fokus på afgrødediversitet og for eksempel bruger efterafgrøder med bælgplanter, der er der flere og flere, der går over i, at når de inviterer bælgplanterne indenfor i efterafgrøderne, så reducerer de gødningskvoten og måske også mere end de lovpligtige ekstra 25 kilo, som skal fradrages. Der er flere og flere CA-landmænd, altså nogle af dem, der kigger mod det regenerative, som har planer om at nedjustere gødningsbehovet. Og der er også flere CA-landmænd, som ikke bruger deres fulde kvote og ikke har oplevet udbyttenedgang ved det. Så der er ingen tvivl om, at den sunde jord kan noget over tid, og specielt krydret med sædskifte og bælgplanter indover. Ja, Dorte Fløjgaard, som jo er medlem af Inspirationsudvalget, hun bringer emnet companion planting ind. Der er nogle undersøgelser, der viser noget med tæt companion planting, og om det kan formindske ukrudtet. Jeg går ud fra, at det er sådan en blandingskultur af en art, vi taler om her. Ja, det er det. Det kan det godt. Det kan godt konkurrere, men man har jo så heller ikke rigtig nogle kemiske løsninger
Og det er jo nok det, der er udfordringen i de her companion cropping, det er, at vi har så fravalgt kemien. Vi kan få en hurtigere og kraftigere fremvækstperiode, som kan dække bedre af over for ukrudt, men det er ikke, jeg tænker ikke helt, at de kan klare det selv. Men det er jo noget af det, der bliver forsket meget i, og Elaine Ingham, som jo kommer på senere her, også igennem familielandbruget, de holder jo meget på det her med at have stor afgrødediversitet og companion crop. Og hun er jo lidt op i, at der er meget fokus på sædskiftesygdomme, og det er jo noget af det, vi er bange for herhjemme. Holder vi gang i ærtesyge og kålbrok, når vi har dem hyppigt i efterafgrøder osv., men at hvis man kommer op på et eller andet bestemt antal, jeg tror hun siger 14 arter, jamen, så kan man negligere det, altså så får man nogle andre fordele. Men det er noget, vi skal vide noget mere om herhjemme, og vi skal have gang i nogle flere forsøg, fordi det tyder på, at der er potentiale i det, bestemt. Rigtig dejligt, du kan reklamere for det kommende webinar her i familielandbrugets regi. Jeg tænker lidt her, vi nærmer os de sidste minutter. Vi taler jo rigtig meget klima, og jeg har også mødt en landmand, der glæder sig over, at han kunne komme rundt i marken, fordi hans jord med reduceret jordbearbejdning kunne håndtere de store nedbørsmængder. Når vi nu taler klima, så taler vi jo også klimagasser, CO2, lattergas, måske især når vi er ude på det dyrkede areal. Landmænd leder med lys og lygte efter noget, der kan nedbringe emissionerne, så man kan nå i mål med de klimareduktioner eller reduktioner af klimagas. Og så tænker jeg på, i udlandet hører jeg, der kan man godt blive godskrevet lidt på den her konto. Nu var jeg sammen med Miljø- og Fødevareudvalget forleden. De var delt med ikke meget for at tage ja-hatten på i den her sammenhæng og sige, at der var et plus for landmænd, der dyrkede det på den her måde. Hvor er vi henne i det, Annette? Jamen der er rigtig meget politik ind over det. Altså som du nævner, der er jo lande, der får tilskud for at praktisere reduceret jordbearbejdning og får tilskud for efterafgrøder. Herhjemme, der har vi jo bare efterafgrødekrav. Det er jo så nemt med det. Og så har den her klimaeffekt, den er jo meget diskuteret herhjemme. Det er der sikkert mange af jer, der også har set. Hvor at reduceret jordbearbejdning, det er man ikke meget for at tillægge nogen effekt, fordi reduceret jordbearbejdning, det dækker over så bredt en bearbejdningsintensitet, at vi ikke har en masse sikker evidens for det. Men vi har jo udfordret lidt i forhold til conservation agriculture, som jo er ingen jordbearbejdning, og meget sædskifte og har mange af de her efterafgrøder. Og der kan vi jo ikke se andet end, at der er en klimaeffekt i, fordi vi har grønne marker hele året, vi har en stor biomasseproduktion, og vi rører så lidt som muligt ved jorden, så at tab det mindskes. Og EU-kommissionen, de er jo lige kommet med en jordmoniteringsplan for Europa, og hvor at de skriver, at der skal være fokus på jordsundheden, og vi skal have en sundere jord frem mod 2050. Og nogle af de virkemidler, de peger på, både i forhold til klima og bæredygtighed og biodiversitet, jamen det er netop minimal jordbearbejdning og stor artsdiversitet, efterafgrøder og noget af alt det, som vi arbejder for. Og hvis man nu kigger på, der er jo lavet en videnssyntese om effekter af CA ved Aarhus Universitet, og der anerkender de jo også, at der er en positiv klimaeffekt. Men herhjemme, der er fordi, at man bruger de her IPPC regneregler, at der mangler vi simpelthen nogle dokumentationer. Og det er lidt frustrerende, fordi vi har dokumentation for efterafgrøder, vi har dokumentation for sædskifte, vi har dokumentation for halm, men man har ikke af det samlede dyrkningssystem CA, og derfor bliver det ikke rigtig indregnet. Men jeg tænker, at det kommer fremover, fordi at EU har ligesom anerkendt, at det har en positiv effekt. Så det skal nok komme. Annette Vestergaard, klokken den slår 8 lige om et øjeblik. Vi har haft nogle rigtig gode spørgsmål fra jer deltagere derude. Hammer godt. Jeg er sikker på, at det er også båret af et godt oplæg, og jeg er sikker på, at rigtig mange af jer alligevel, når nu vi logger af her, kommer til at sidde og tænke lidt på, hvad var det nu, hun sagde, og hvad var det, man kunne gøre,
og var der måske en effekt af det her? Jeg håber, at vi har kunnet skubbe lidt til, at familielandbruget med det her webinar har sat nogle tanker i gang ude hos plantavlerne. Og så vil jeg bare ønske jer et rigtig godt efterår. Og så kan det jo godt være, at I skulle tænke på at stille den der plov lidt længere ind i maskinhuset, eller også ringe efter jernhandleren. Og så kan det være, at I kommer til at leve og få en tilværelse som landmænd, der er lidt mere udfordret, ligesom vi også hørte Stanley. Tak til jer derude for jeres engagement og jeres spørgsmål og jeres vedholdenhed. Tak til dig, Annette Vestergaard, for at være med. Og det er jo rigtigt, som du lige sagde, 10. oktober kl. 19, så går Elaine Ingham på, og så skal vi tale regenerativt jordbrug i det her forum. Så I er velkommen, vi skal nok invitere jer. Tak for i aften. Rigtig god fornøjelse i marken.